For snart 4 år siden fandt jeg ud af, at ens ord kan blive overhørt, når man mindst venter det. I dag er jeg ikke i tvivl om, mikrofonen, den er tændt. Kære borgmester, kære Aarhus, kære alle, der er mødt op i dag. Tusind tak for en helt særlig fødselsdagsfejring. Det gør mig virkelig glad at blive fejret i en by, der har stor betydning for mig og min familie. Her har jeg fejret jul og påske, gået ture i haven og ved vandet, og hygget mig i den gamle by, siden jeg var lille. Jeg har mange gode minder fra Aarhus. I dag får jeg et til, og der kommer helt sikkert flere efter det. Tak for dans og musik, show og kage. Jeg har selv dyrket mange fritidsinteresser, og det har været en genvej til glæde, venskab og fællesskab for mig. Og det er jeg sikker på, at det også har for jer. Tak for fødselsdagssang, en hel bog af hilsner, og for det fine smykke. At I har valgt at fejre mig, og at så mange er mødt op, gør mig glad og rørt. I skal vide, at det betyder rigtig meget for mig. Tusind tak.